Det kan godt være, at jeg for tiden har rigtig, rigtig travlt med at gå og flytte, sjovt nok. Men det skal selvfølgelig ikke forhindre mig i at færdiggøre den her serie her. Mine damer og herrer, kongen af Premier League, we back, let's go. Og prøv lige at se en banger kamp, vi åbner ud med. Vi skal møde Barca, vi skal møde Barca i Champions League semifinalen i næste kamp. Prøv lige at tage og kigge på topscore-listen også her. I kan se, det er faktisk Ousmane Dembélé, der fører den med 11 kasser. Luis Suarez på 8, så har vi altså Timo Werner på 8. Altså, han har to kampe mindst mod Barca hertil, og kunne se, om vi kan indhente Dembélé, og samtidig måske slå ham ud af turneringen, så vi måske kan cementere en topscorer til Werner. Ja, det er faktisk en ting, okay. Det er simpelthen en ting, at Werner kan blive Champions League topscorer. Ja, det er så også lidt vildt i sig selv. Men anyways, Barcelona bliver spændende, spiller på ultimativ. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Men først skal vi selvfølgelig lige have sat en holdopstilling. Og ja, der kan vel umuligt være nogle overraskelser her. Det er jo mere eller mindre stærkeste holdopstilling, vi stiller op med. Det er selvfølgelig Kepa på kassen. Reece James, AC Rüdiger Chilwell nede i forsvaret. Kante med fuld energi. Det bliver så lækkert på den defensive midtbane der. Sammen med Modric, Verratti op foran. Eller ikke op foran, men foran Kante. Sieg på den offensive midt. Og selvfølgelig, som altid, de to tyskere, den dødelige due, Werner og Havertz, oppe foran. Så ja, boys and girls, Barca, et af de bedste hold i hele verden, skal vi tage et møde på ultimativ. Jeg er så spændt på, hvordan det kommer til at gå. Måske vi skulle have stukket Timo Werner i dybden foran i stedet for her. Hakim Ziyech, over til venstre benet. Der er kun én vej. Den bliver blokeret. Måske vi kunne have fået lidt mere ud af den der, føler jeg. Jeg vil sparke efterfølgende Modric, selvfølgelig bare lige ind i skallen på Timo Werner. Får ikke helt ramt på den. Verratti i stedet for med afslutningen udefra, okay. Come on. Rüdiger. Det er godt lavet. Godt lavet, Griezmann. Goddammit. Ben Chilwell. Vigtig tackling, mand. Jeg vil sparke til Barca det første i kampen. For deres vedkommende i hvert fald. Lad os se, hvad de kan få ud af den der. Den ligger sgu ikke helt dumt, den der til linje. Hvorfor ikke? Lige præcis. Bare videre til Ben Chilwell. Det er ikke lige den hurtigste, men det er Sergio Roberto altså heller ikke. Ikke hurtigt nok til, at Chilwell ikke kan sætte ham i hvert fald. Come on. Let's go. Kai Havertz her. Ja tak, vi gør det til 1-0, mand. Og jeg elsker bare, at den ikke sidder i nærheden af der, hvor jeg sådan legit satte den. Altså jeg prøvede at sætte den over i det lange hjørne med hans højre ben, i stedet for at sætte den kort hjørne. Det var jo tydeligvis den rigtige beslutning, der IE tog på vejen. Altså det der chill, hvor er det godt lavet, eller afslutning der. Leno, hvorfor kan jeg ikke finde ud af at snakke? Det er ikke Leno, det er Ter Stegen. Han ser den slet ikke komme, kan slet ikke nå at reagere i tide. Og der står så 1-0 til os. Kom on, de skal ikke have et mål lige inden halvlejen. Dommer? Okay, tak. Hvorfor skulle vi spille et ekstra minut der? Det var der overhovedet ikke behov for. Okay. 1-1, eller undskyld, 1-0. Oh my god, jeg kan ikke finde ud af at snakke. Jesus Christ, det er utroligt. Undskyld, vi prøver igen. 1-0 står den til os ved halvlejen her. Kai Havertz med det flotte mål med højrebenet. Så fik vi sgu se dem af os. 1-0 til os. Barca har haft en enkelt afslutning, der faktisk var okay farlig med Digne. Ellers så er det også, der er tid på sådan nogenlunde det meste, uden rigtig at have det helt store. Vi har til gengæld bare fået det tydeligvis meget vigtige mål. Jan Jørgensbak til Barca her, og den ligger farligt. Den ligger farligt. Det er en meget vigtig berøring, vi får på med Kai Havertz. Og igen her, hold da op. Sikke en aflevering. Fucking saksespark og det hele. Come on. Nej, han må ikke få den igennem der. Han må simpelthen ikke få lov til at ligge sådan en perleaflevering, når han står omringet af tre mand. Men nøj, hvor er det der sådan en vigtig redning af Kepa. Nå, nu ligger de altså pres på her, Barca. Godt spil. Vi skal altså lige have noget ro på her. De ligger højt pres på lige pt. Barca. Jeg tror egentlig bare, vi kører den sådan stille og roligt rundt. Der er Reece James løbet derude. Jeg ser ham for sent. Eller hvad? Nej, ved du hvad, han holder sig sgu onside. Indlægget der. Okay, det blev meget farligere, end det skulle have været det der. Han giver altså grej jonspark til stikken. Det er virkelig, virkelig fint. Så kan vi jo tage en pause også lige for lavet nogle udskiftninger. Fordi igen, Barca ligger så højt pres på lige nu, at vi skal simpelthen kunne modstå det. Så jeg tænker, ved du hvad, jeg plejer aldrig at gøre det her. Men fuck it. Lad os gøre det. Vi går simpelthen ned i en trebakskæde. Så hvis vi nu lige smider Kante heroppe i stedet for, så kan vi nemlig lige få en Thiago Silva ind.
Vi kan få en Mason Mount, en Hasta Favarati, der lige kan få nogle friske fødder ind. Og hvem skulle vi så ellers tage? Måske en Christian Pulisic i stedet for Hakim Ziyech. Og så bare køre det på den her måde her. Jeg tror det er sådan her, vi kører det. Og så selvfølgelig også lige med Thiago Silva i midten. Og Messi. Please have mercy. Oh god. Okay, tak. Ja, og så er der plads her. Så kan vi køre et kontra. Kai Havertz. Der er én vej. Og jeg skulle have stukket Mason Mount noget før. Goddammit. Oh wow. God. Hold da kæft, et mål. Fuck, man. Jeg så en to-løbet, men jeg skulle have stukket ned i to, der tre sidst. Piss. Den når Messi selvfølgelig, den der. Det vil være så trist. Gud, de får et hjørnspark i sidste minut. Det vil simpelthen være ikke til at bære, hvis de scorer nu på deres aller sidste chance i kampen og får et udbanemål med. Oh my god, det var tæt på, at Frankie de Jong, og ja, han hælder ned i jorden også. Det er bare så farligt for en keeper. Det er så ikke meget, den mangler den der. Oh my god, okay. Boys, vi har en plan, og den skal selvfølgelig bare ud over sidelinjen, og så bliver der fløjtet af. Og vi vinder 1-0. Okay, thank fucking god, fordi det der, det var ed og mame ved at blive rigtig, rigtig farligt. 1-0 sejren får vi her. Igen, arbejdet er langt fra færdiggjort endnu. Men det er svært ikke at være tilfreds med den start i hvert fald. 1-0 er et rigtig, rigtig godt udgangspunkt. Vi har sejren i vores hænder lige nu. Får vi et enkelt udbanemål, jamen så skal bare så op og score 3 mål, før at vi eller før de går videre. Så alt i alt, det var en tæt kamp. Det var ikke overbevisende, men igen, som jeg siger, når man vinder 1-0 i sin første kamp mod Barca, så er det bare svært ikke at være andet end tilfreds. Okay, så lige nu er der de gode nyheder og de dårlige nyheder. Lad os starte med dårlige nyheder. Og det er, at vi skal ud og spille endnu en svær kamp. Vi skal legit møde Manchester City i næste kamp. Ja, det kommer til at blive så udfordrende. Og specielt fordi vi har lige spillet mod Barca. Vi har City nu. I den næste kamp efter den her mod City, så har vi Barca igen returkampen. Det er 3 vanvittige kampe lige på stribe. Altså lige efter hinanden. Så ja, det skal nok blive interessant. Men til gengæld, så er det gode nyheder. At prøv lige at tage et kig på stillingen her. Som det står lige nu, så er der faktisk kun et enkelt hold i hele ligaen, der kan nå os. Og det er Manchester United. De spiller 35 kampe. De har 3 kampe tilbage. På de 3 kampe, sjovt nok, hvis de vinder alle 3 9 point, så ender de på 87 point. Vi ligger lige pt. På 86. Og vi har en kamp i overskud, skal jeg huske på. Det vil sige, den ene og det er bogstaveligt talt den absolut eneste måde, at United kan vinde titlen, og vi kan basically snyde den på, det er, hvis vi taber alle vores sidste kampe. Samtlige af dem. Hvis vi taber dem, og United basically gør rent bord og vinder alle 3 deres, så ender de på 87, vi ender på 86. Det kan også være sådan, hvis vi taber 3 af dem og spiller 1 uafgjort, så skal United bare få en god nok målscore i hvert fald. Så kan de også overhældes, ikke end hvis de vinder alle deres kampe. Så det jeg prøver at sige med andre ord, det er, at den her titel er så næsten så sikkert som hjemme. Altså faktisk, well, hvis vi slår City, så har vi vundet trofæet. Sådan, altså garanteret. Det er lidt vildt at tænke på. Og så tænker man jo sikkert nok, jamen okay, du har en rigtig svær kamp mod en rigtig svær modstander, og bogstaveligt talt, hvis du vinder, så er du sikret at vinde Premier League. Så burde man nok stille op i stærkeste hold op og tænke, nej, det gør vi ikke. Og det gør simpelthen den grund, at igen, selv hvis vi taber City i dag, så er det 3 forsøg, vi har til bare at vinde én enkelt kamp. Altså, det kan være, at det ender med at blive jordens største sats. Det tvivler jeg dog stærkt på. Jeg er sikker på, at vi nok skal vinde en kamp og få lukket den titel anyways. Så jeg har det sådan lidt, det gør ikke noget, hvis det ikke bliver nu mod Manchester City. Fordi det er en kamp, jeg ved, hvis vi skal ud og vinde den, så skal vi stille op med stærkeste hold, og vi skal være på toppen. Problemet er, at vi har den kamp mod Barca i Champions League semifinalen efter den her. Der vil jeg rigtig gerne spare så mange spillere som muligt, fordi den er trods alt lidt vigtigere, fordi der får vi ikke en anden chance, hvis vi taber den kamp. Så ja, som I kan se, vi stiller legit op med Kepa på mål, Aspi, Thiago Silva, Zuma og Emerson ned i forsvaret, Zakaria får lov til at starte. Vi kører Jorginho, Verratti, Mason Mount. Vi kører Werner op foran. Og Pulisic. Så Werner og Harvard starter faktisk ikke sammen for første gang i vanvittig lang tid. Så ja,
Igen, mega, mega reservespækket hold, det her. Og det kan være, at det ender med, at vi bliver kørt over City. Så må det være sådan, det er. Hellere det, og at vi så i det mindste slår Barca, end at vi går ud og spiller en hård kamp, og måske slår City, og så ja, ikke kan stille med stærkeste hold mod Barcelona. Så det er derfor, vi gør det på den her måde. Anyways, lad os se, hvordan det går. Og det er godt spillet. Ja, tak. Pulisic. Jeg skulle have... Det blev for meget god. Det blev for meget god. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde fået så meget keeper var ude, så jeg kunne lade ballrolle rundt om ham. Han var selvfølgelig ikke i nærheden af ude. Jeg skulle bare køre hårdt på at afslutte. Hvor vi får afslutningen sted alligevel, og jeg må så også lige give Ederson. Det er eddermame med en vild redning. Efterfølgende, Jørgen Spark. Kom så. Lige i skallen på... Ja, Thiago Silva. Ja, okay. Det var ikke et dumt forsøg. Benjamin Mendy er alle spillere. Oj, det går det endelig. Jeg tror, at vi er enige om, det var deres egen spiller. Oh my god, det var deres egen spiller, der blokerede bolden. Ellers så tror jeg sgu, den er gået i kassen. Ja, der er vi ikke uheldige i hvert fald. Ah. Godt spillet. Raheem Sterling dribler til baglinjen. Vi skal bare spørge, komme for tæt på ham. Så smider han sig jo bare ned. Jesus. For også den her sted der, jeg ved ikke om det var, det lignede, det var Rodri, eller var det De Bruyne. I hvert fald meget akrobatisk forsøgt. Sådan der. Come on. Sidste chance, inden der bliver ført til halvleg. Prikke. Ja tak. Come on. Vi kører endnu. Emerson, ud på kanten. Det er sygt, han kommer ned i Cancelo. Fat på den der. Og 0-0. Står der altså ved pausen. Okay, der har været et par forsøg. City klart det mest dominerende hold, men ikke fordi, ja, de havde den der en, der blev blokeret af deres spillere, eller så... Føler jeg ikke, det er sådan, fordi vi bliver kørt over. Det er bare dem, der forsøger at skabe mest. Men ja, jeg er faktisk rimelig tilfreds med, hvordan den går indtil videre. Så ja, lad os bare fortsætte. Ja tak. Pulisic. Oh my god. Gylden mulighed. Christian fucking Pulisic. Så gør det til 1-0, mand. Og hvor vil jeg ønske, at det der mål kunne have fået en lidt bedre jubelscene fra min side af. Men klokken er lidt 2 om natten. Igen, som jeg også sagde i min video i går. Min nabo ligger inde ved siden af, og højst sandsynligt sover lige nu, fordi det er natten til mandag. De skal nok op på arbejde, så jeg vil helst ikke sidde og bare gå helt amok. Men det er fristende, fordi hold nu kæft, hvor er det der bare et så vigtigt mål. Og det var spillet. Hvor er vi heldige, han ikke helt får bolden ordentligt med. Det kunne have blevet så meget farligere, det der. 61 minutter er der på spillet her, og lad os bare få lavet en hold for udskiftninger. Som vi kan se allerede på bænken også her, har jeg bare taget sådan, ja, en masse, en masse, hvad kan man sige, reservespillere med. Så ja, lad os da bare få dem brugt. Hvem kan vi sætte ind? Vi kan smide Nicolas ind. Selvfølgelig skal vi det der. I stedet for Verratti, så kan vi spare ham lidt også. Han spiller helt sikkert også gerne være klar til mod Barca. Lige bytter rundt på Nicolas og Mount en gang. Måske smider Hudson-Odoi i stedet for Werner. Why not? Og jeg tror, at vi så kører med en Tammy Abraham. Nej, ved du hvad? Det gør vi ikke. Smid Tomori i stedet for Thiago Silva. Sådan der. Godt ind, det ikke. Kepa måtte egentlig gerne have været ude og få fat på den der. Og så giver vi dem bare en mulighed igen her. Raheem Sterling. Puha, Kepa, jeg må give ham. Okay, det gør, at han ikke kom godt ud til den der før, men den der, der gør han altså. Ja, der passer han sit job. Fair play. Nicolas, du skulle have fortsat der. Wow, hvad sker? Oh my god, det er godt spillet. What the hell? Oh my god, hvordan kom de igennem der seriøst? Det skal jeg sgu lige have igen. Okay, nice jubelscene han laver der. Det er simpelthen Leon Goretzka. Fair play. Lad os lige hurtigt se den der igen. Langs en gengivelse. Hvordan fandt den der, og den der, og så den der også. Wow, der bliver vi simpelthen spillet tynd. Vi bliver simpelthen spillet tynd. Det, ja, fair play. Oh god, Josh Sargent. Prøv lige at se et brød. Prøv lige at se, eller ikke et brød, men et tårn. Fuck, han er høj, mand. Hvad sker der lige? Cancelo. Får en taklet første omgang, 3 minutters tillægstid. Og ja, det er dem, der har på bolden lige nu, så tror ikke, vi skal regne med, at vi går op og scorer i hvert fald. Specielt ikke, når de bliver ved med at få indkastet. Come on. Tag det hurtigt. Indlægget der. Oh my god, der står ingen.
Der stod ingen spiller inde i mit adfald. Vi kan nok ikke nå at skære noget. Der bliver fløjt af her. Dammit. Lige ved City løber med sejren, trods alt. Det er alligevel glad for, de så... Ikke gjorde alligevel, men ja. Men... er vi sikret? Siden folk ligger sådan ned? Eller hvad? Men... er vi sikret Premier League titlen? Hvis vi sikrede Premier League titlen lige nu, så er det her rigtig, rigtig akavet. Jeg tror, vi sikrede Premier League titlen. Det er lidt... er vi ikke enige om, vi ikke er det? Fordi... Se, det her det er meget antiklimatisk. Det var ikke det, jeg havde regnet med. Vi er mestrene. Det var okay. Okay. Kom. Let's go, baby. Vi tager sejren. Vi tager Premier League titlen. Legit. Altså på lige. Det er det serien handler om. Straight up serien handler om at vinde Premier League. Det er jo lige gjort. Så seriens mål er hermed opnået. Men jeg vil stadigvæk gerne lige spørge. Kan det virkelig passe, at vi kan løfte Premier League titlen med et enkelt point? Fordi det er jo kun 87. United kunne stadig godt få 87. Og vi er enige om, at man kører med målscore, ikke med indbyrdes. Right? Se, det var rigtig, rigtig antiklimatisk. Jeg vil gerne indrømme, det der, det var sindssygt antiklimatisk. Det var ikke lige det, jeg havde regnet med, der skulle ske nu, men here we are. Let's go. Vi vinder Premier League titlen. Altså, jeg vil så lige hurtigt sige, at vi får 1-1 mod Manchester City. Med halvt hold, der er fyldt med reserver. Og ikke langt med det. Endda skifter 3 yderligere spillere ud, så vi sætter 3 virkelig, virkelig reservespillere. Altså Tomori er nærmest ikke. Jeg tror ikke engang, Tomori har spillet en kamp for os i den sæson indtil videre. Han spillede sådan meget få. Og så ender vi faktisk med at få en 1-1 mod City. Jeg bare kan lige sige, big ups, for det er fandme et flot resultat, uafhængigt af, altså noget som helst. Men, ja, vi har jo så vundet. Vi har så vundet Premier League. Det er ikke... Altså, det er ikke den, jeg havde set komme, men okay, det er så heller ikke 29% boldbesiddelse. 3 afslutninger mod 7. Ja, altså, vi er jo heller ikke... Altså, vi er jo ikke uheldige i den her kamp, det vil jeg gerne indrømme. Så jeg prøver lige at tage et interview med, bare lige for at se efter kampen, hvor der egentlig faktisk kommer noget, der har at gøre med, at vi vandt Premier League. Ja tak. Mesterskabet er en realitet. Er det ikke dejligt at have nået jeres målsætning med et par kampe i baghånden? You fucking bet det er. Hvad kan vi spare? Tillykke til drengene. De er fyldt fans med stolthed i dag. Vi skal forberede os på næste sæson. Det her er skridt i den rigtige retning for klubben. Jeg vil bare gerne sige tillykke til drengene straight up. Drengene fortjener uendeligt meget ros for deres præstationer hele sæsonen igennem. Det er fantastisk, at vi har sikret os mesterskabet så tidligt. Fansene er stolte, og selvfølgelig skal de være det. Vanvittig bedrift. Næste spørgsmål her. Der var nok ikke mange, der havde forudset dette dramatiske sæsonafslutning. I havde allerede vundet Carabao Cup, og med Premier League har I nu sikret jer en unik double. Hey, det er faktisk true. Og det bliver selvfølgelig... Altså, vi vinder jo Champions League og FA Cup'en også. Så bliver det faktisk ikke bare en triple, det bliver en quadruple. It's coming home. Let's go. Har du hele tiden været overbevist om, at dine spillere vil klare den? Pretty much. Altså, let's be honest. Hvad kan vi svare her? Det handler om at ville det. Jo hårdere du arbejder, desto mere tilsmiler heldet dig. Hold hans særlig mental styrke. Du, alle svar her er jo gode, men lad os gå med den her. Spillerne har virkelig været klar til at lide for hinanden. De fortjener al deres succes. Det kan godt være, at vi har været heldige et par kampe, men man skaber altså også sit eget held. Fuldstændig enig. Rigtig e-Super League interview, det der. En fantastisk arbejdsmoral kan føre et hold langt, ikke? Kunne ikke have sagt det bedre selv. Sidste spørgsmål. Chelsea er stadig ubesejret. Altså, det er vi jo så ikke. Vi har tabt 2 kampe, men... Altså, jeg vil sige, vi går ikke så meget op i det, fordi det ikke passer. Vi kommer til at lukke mål ind før eller siden, så jeg går ikke alt for meget op i statistikken. FIFA 22, EA, please fix. Det der gav jo legit ingen mening. Altså, what the hell? Se jer, boys. Der kunne lige en ting, jeg kommer til at tænke på. Og det er ganske rigtigt, som jeg havde forestillet mig. Grunden til, at vi faktisk vandt Premier League, det var fordi United allerede havde spillet en anden kamp også samtidig. Og den endte uafgjort. De spillede mod Aston Villa. Den blev 1-1. Det er noget, I lige at se i hvert fald, da kampen her var slut. Jeg ved ikke, om man kan gå tilbage og se det her.
Ja, den er måske her. Ja, lige præcis. Aston Villa i Manchester United spillede 1-1. Så hey, skud Aston Villa for at sikre os Premier League titlen. Let's go, altid rated jer. Og det betyder jo så netop, at fordi United spillede uafgjort, så har de 2 kampe tilbage. Det maksimalt, de kan nå, det 85 point. Det er sjovt nok. Ikke 87, som er det, vi har. Så derfor er titlen allerede i hus. Som sagt, jeg har slet ikke regnet med, at det skulle være på den her måde, men lidt antiklimatisk, men vi tager det. Vi tager det. Jamen, så kan vi jo mere eller mindre sige, det er faktisk ud af verden nu. Vi har målet Premier League, officielt. Seriens mål er opnået. Men der er tager arbejde ud forud for os endnu. Vi har en semifinal mod Barcelona i Champions League. Bliver virkelig, virkelig interessant. Vi har en finale i FA Cup også. Bliver også virkelig, virkelig interessant. Så ja, der er masser af arbejde nu, langt fra færdige. Som sagt, Barcelona næste kamp, det skal nok blive utroligt spændende. Så ja, alt i alt, vinder Premier League den her episode her. Fantastisk, der er styr på det. Let's go. Det jeg faktisk tænker, at gøre, det er, at vi har jo som sagt 3 kampe tilbage. Jeg kommer selvfølgelig til at spille dem alle sammen. Men jeg har faktisk tænkt mig, at jeg vil spille dem på, ikke bare ultimativt, men prøve at slå det der modstandertype til. Jeg har læst noget omkring det. Det skulle åbenbart gøre kampen endnu sværere. Jeg har da sådan lidt, vi har sikret os Premier League til den, så hvorfor ikke bare altså forsøge os med det? Lad os give det et skud, forberede os på FIFA 22, se om det måske er det niveau, jeg skal op og spille på, for at udfordre mig selv endnu mere. Lad os se på det i hvert fald. Men ja, det bliver selvfølgelig først i næste episode, fordi igen, som I ved, 2 kampe per episode, det er det, vi kører med. Vi har altså Barcelona i den næste kamp. Jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg glæder til at skulle ind og spille den. Så jeg håber, I har det på samme måde i hvert fald. Jeg håber, I ser frem til det, og selvfølgelig den her gang skal jeg nok sørge for, at der ikke går en hel uge, inden der kommer en ny episode af Kongerne af Premier League. Men ja, udover det, så er der faktisk ikke så meget at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak fordi I er ligesom alle sammen. Hvis I nyder den her video, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til vi ser mere. Og vi ses.